kom så. Hvorfor kan du ikke løbe hurtigere, gamle bæst, mand? Op med dig. Okay, bæstet er tilbage. Bæstet er stadigvæk i ørken, og vi er ved at slås med den her. Kom så tilbage. Okay, du skal længere. Derop, og så kommer du tilbage. Er du en kylling? Ej, det kan ikke skyde så langt. Hvordan kommer vi her? Sådan. Kan vi få ramt på den? Okay, vi bruger, lad være med at bruge vores drinks. Så gør vi sådan der. Kommer den? Den gik lige op over. Den gik for lavt. Ja. Okay, bedste bevæger sig ud. Prøv at se, hvad der sker. Hvorfor? Jeg er sulten. Den er lige der. Den er lige der. Kan den komme den vej? Nej, den kan sgu. Undskyld, jeg bander. Du rundt forbi jer. Kom så. Pump den med. Sådan der. Og helt forbi jer. Okay. Det der, det kan ikke... Man kan heller ikke sætte det der. Okay, vi laver en hurtig indgang her. Hvordan gør vi så? Kommer vi bare her. Bum. Bum. Og så der. Vi skal selvfølgelig ikke løbe... Nå, det var forkert. Den kommer lige væk der. Sådan. Okay. Hold det 80, den er bare. Kom så. Hvorfor kan du ikke løbe hurtigere, gamle bæst, mand? Op med dig. Se, nu kommer den. Ej, de flyver da mærkeligt, de her pile her. Det er hun, er der med dig, mand. Hvor mange pile skal den her have? Vandet rammer jo ikke. Skal selvfølgelig blive pas på. Der er også en til over. Så en sur dunkbil. Åh, den er hurtig. Kom så, bedst.
Åh, hvad giver den? Super fedt, super fedt. Primal bone et eller andet. God damn it, man. Okay, det kan være, at vi skulle bruge det der kød der. Sådan. Kommer nu onkel Olfert der. Ah, det er bare en level 16. Er du mere modig end den anden? Hvad du bare skulle... Nej, jeg tror faktisk... Hvem er hvem her? Skal vi lige... Vi kigger lige en gang her. Level 16. Level 80. Man kan ikke se forskel på dem. Level 16, du er lidt mere modig. Alligevel. Pas lidt på her. Den er der. Den. Falder den ned? Hahaha! Fjols! Der var jeg ved at selv falde ned. Ja. Okay. Skal jeg så passe på den her? Og jeg er tørstig. Næste gang. Hvordan der? Lige ind i your butt. Du kan være der for rundt. In your face. Væk med den der. Kom du. Kom du, bedst. Løb. Og den løber hurtigere væk fra mig. Prøver du at snyde mig, eller hvad? Det må falde om på et tidspunkt. Den prøver at lokke mig væk. Og så går den ned i et hul. Goddammit, man. Kommer den tilbage? Den kommer tilbage. En terrorbird! Væk med det der! Nej, jeg er død! Damn it, man! Okay, vi har været hjemme. Wow! Og hente en ny flyver. Hvad er det for et tempel? Hvad var det? Prøv lige at se. Det er en mega ghost.
Så dårligt det her. Deodorant. Væk, mens vi stadig har noget stamina. Goddammit, mand. Det her ark her, det er værre en ark. Og jeg har fået stamina. Og jeg skal dele med ikke flyve i nærheden af dem der. Det her er jo mega farligt. Se, der er en ghost mere. Vi skal bare finde ud af, hvor jeg døde, så jeg kan lige få mine ting igen, og så vi kan komme hjem. Det må være her, et eller andet sted. Her, et eller andet sted. Ribbæstet, et eller andet sted her. Vi prøver lige at finde det, og så kommer vi tilbage. Okay, vi fik fat i vores ting. Og så opdager jeg lige det her mega fede palads. Og det er, der er bare spiders inde i det her. Den er lige der bagved. Kan vide, om vi kan komme derind. Det er bare det. Kan vi få fat i den? Skal lige se her. Den går derovre. Kommer den forbi? Den kommer lige der. Den bed mig. Det er en level 22. Det var ikke lige det, jeg har set. Kan man... Untamable. Den skal bare dræbes. Okay. Hvad er det for en female gem spider? Er den overhovedet normal, den der? Der er det magic creature. De kan garanteret ikke slås ihjel. Goddammit, hvad har jeg? Har jeg nogle magic arrows? Hvad har jeg? Stone arrows. Magic. Sleepy. 2. Kan man prøve dem? Jeg prøver lige. Det kan jo være. Den er untameable for det hun, mand. Dumme beast. Hvad har vi mere? Kan den dræbes? Den kan garanteret ikke dræbes med almindelige skud. Det er håbløst. Hvorfor kan man kan heller ikke se hvor meget liv der er på den. Og den anden, den er derinde. Der er to af dem. Jeg tror ikke, at det hjælper noget. Vi skal have magic bullet eller et eller andet, for at kunne slå dem ihjel. Det spilder krudt, det her. Vi mangler alting her i den her verden her. Female terror birds, og det er jo... det er jo forfærdeligt, det her. Hvad har vi egentlig på os? Det var egentlig bare ressourcer, vi skulle have. Vi skulle ikke have så meget andet. 28. Syringe twist. Ja, men altså, ved du hvad? Vi bliver nødt til bare at... Det der læder der. Drop det der. Og så har jeg jo alt det der. Det var jo ingenting. Hvad er det? Beast pot. Kan jeg vide, hvad jeg kan bruge det til? Jeg tror bare, at det her afsnit... Hvad er det her? Vi skulle have noget sand. Det var det, vi skulle komme efter. Hvad blev det til? Ingenting. Det,
løbe. Åh, nu skal jeg passe på, at jeg ikke har trykket på. Åh, der er en ankelot. Den kan også være fed at have. Og der er også en. Ah. Det kan være, at vi skulle lave en base her i ørkenen på et tidspunkt. Det var måske ikke så dårlig en idé. Ved I hvad? Jeg tror bare, at nu tager vi det her sand her, som vi har snakket så meget om, så vi kan lave det der glas overdækning. Hvad er det? Sandsten. Det skal vi ikke have. Jeg skal bare håbe. Jeg skal passe på, at jeg ikke hakker, så jeg falder ned heroppe fra. Det er smart, det her. 100. Jeg skal ikke bare have 100. Okay. Kan vi prøve at se, om vi kan få sådan en ankelo? Nu falder den ned. Fantastisk. Okay, vi har... hvor mange tranks har vi egentlig? 25. Det er ikke mange. Den skal bare have nogle stykker, du. Og så prøver vi. Nej. Ikke falde ned. Shot! Nå, du faldt bare derhen. Okay. Der. Og så der. Der. Kan du komme herop? Hvad skal sådan en ankelo egentlig have at spise? Den skal vi bare have bær. Sådan. Og så bliver den bare puppet med en narkobil. Smuttet. Nej! Du må ikke misse bedst. Du har ikke råd til det. Okay. Hvad sker der lige for bedste her? Kan vi... vi kan heller ikke... Vi mangler nok bær. Her, virkelig, er der ingen pil? Åh, du har masser af kød på dig. Det er jo katastrofe. Der, virkelig det. Godt. Jamen, der er ikke andet. Der er ikke... Sådan. Op og ride. Sådan. Nej. Dammit, vi kan heller ikke se mere her. Og jeg kan ikke gøre noget. Jeg har ikke flere tranks. Det er jo helt forfærdeligt. Jeg tror bare bedste siger farvel og tak for i dag. Det her har været en katastrofe. Men kan I have det godt? Vi skal nok få tæmmet noget næste gang. Og nu tror jeg bare, at vi skal se at komme hjem og sove. Fordi det er... Men ankelord, dem er der masser af her. Lige deromkring. Super duper. Indtil vi ses igen. Hej hej. Vi skal den vej bedst. Ned. Og den vej. Vi skal bare hjem. Det kunne være, at man skal flyve sådan. Og det er det der slot der. Vi skal have så meget. Vi skal have noget magi.